Hej, jeg vil lige demonstrere, hvordan man scanner en tegning ind på kopimaskinen. Man lægger først en tegning heroppe i bakken. Så klikker man på fax og scan. Start den her. Så kommer man ind i en menu. Så kan man bestemme, hvor skarp den scannede tegning skal være. Jeg vælger den skarpeste indscanning. Det hedder 600x600 dpi. Det skal OK til. Så skal jeg vælge, hvad for en filtype det skal være, der skal sendes. Og her vil jeg gerne have det en billedfil. Der kan man enten vælge, det kunne være JPG eller TIFF format som billede. Så her så vælger jeg TIFF og siger OK. Så skal jeg vælge en mailadresse, det skal sendes til. Der klikker jeg på den her direkte indtastning. Så klikker jeg på e-mail. Og her der skriver jeg en mailadresse. Nu skriver jeg mailadresse ind. Det er Dennis. Klikker OK. Så trykker jeg på den grønne knap. Således er den scannet og blevet sendt på mail. Hej, jeg vil her demonstrere, hvordan man åbner den scannede fil, som er blevet sendt til en mailadresse. I det her tilfælde så er det en Gmail, det er blevet sendt til. Og der kan man starte med selvfølgelig at gå ind og vælge den Gmail, vil åbne. Så kan man se, så skulle der gerne komme noget ind. Der står her fra kopimaskine, scanning fra Autismecenter Nordbro. Åbne den. Så skulle det gerne være en vedhæftet fil. Den kan man så vælge at downloade. Klik her. Jeg vil så at åbne den folder, den er inde i. Igen, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at den blev kopieret over et andet sted. Så jeg vælger at kopiere den. Så vil jeg for eksempel, at den skal sættes ind i den her mappe. Paste, copy. Således. Så kan man eksempelvis åbne den i Photoshop til videre redigering.